noget, der hedder vandhyacinter. Og de her vandhyacinter, det er sådan nogle planter, som der lever, eller som der bor på overfladen af vandet. De har nemlig nogle blade, der er rigtig godt fyldt med luft. Det betyder så bare, at når man spiser 40 kilo planter, der er fyldt med luft, man kombinerer det med en 40 meter lang tarm. Er der så nogen, der kan gætte, hvad der kommer til at ske? Jeg kan se en, der har gættet det. Man kommer nemlig til at bruge det. Faktisk er søkøen nemlig rigtig kendt for at bruge det. Og hvis det er sådan, I ser det boble herude i vores bassin, jamen så lover jeg jer, så er det altså bare Bertel Gaffel, som der har fået kål i går til frokost. Det er altså ikke nogen, der er ved at bruge det. Det er i hvert fald ikke sket endnu, at der har været nogen, der har været ved at bruge det. Nå, lad os se, om vi ikke lige kan få lukket den til en sidste gang her. Vi ser lige. Der kommer en af vores maler. Den er nu også en af mest interesseret i noget kød. Den er ikke helt så farlig som meget pejmand, så den tænker vi ikke helt så meget over. Thank you.
Thank you.
dejlige. Dovendyr ser anderledes ud, Martin. Det er fordi, du kister dem sammen, og så kan du gøre sådan her. Ja, det er det.